Hvad så allesammen, velkommen til Kraus FIFA, og velkommen til episode 3 af ugens stjerneskud. Vi kan se Serie A Team of the Season på skærmen her, og som vi ved, som jeg har forklaret før, så er det selvfølgelig, at hvis jeg ikke har råd til den spiller med mest i shooting, så nedgraderer jeg automatisk. Så vi kan se, at den der har mest, det er altså Higuain på hele 99 i shooting. Fantastisk højt, ellers bagefter ham, så har vi sådan nogen som Mertens, vi har, skal vi lidt længere ned. Der har vi Dybala, og så har vi også, hvor er han er der, Mauro Icardi. Og Icardi er faktisk utroligt billig, så det er altså ham, vi går med i den her episode, hvis vi lige går ind og kigger på mine trupper en gang. Lad os bare lige få lavet en ny trup med det samme. Bum, går ind på angriberpladsen heroppe, og der skulle der altså meget gerne ligge ingen ringere end Team of the Season, Mauro Icardi. Vi kan se hans kort lige lynhurtigt her. Ser rigtig, rigtig decent ud. 90 plus i 4 forskellige stats, faktisk. Og ikke mindst, godt nok 2 stjerneskills er ikke fantastisk, men 4 stjerner svag fod er faktisk virkelig decent for en angriber. Så ja, 317k skulle jeg med for ham. Det er sådan set fint nok et eller andet sted. Så skal vi egentlig bare hoppe direkte ind i pakkerne. Så vi har den første her, premium guldpakke, jeg åbner dem lige. Jeg kan egentlig lige så godt bare åbne dem med FIFA points, ligesom for at få sparet. Har den første her, vi får faktisk en rare spiller, I okay? Det ligner en promise. Faktisk et spændende kort, faktisk et rigtig, rigtig, rigtig spændende kort. Der kunne jeg sagtens se, at bruge det kort der. Ellers får vi Romero og Marcelo. Fair nok. Så vi tager hul på den næste. Har allerede som sagt en decent spiller, som der skal virkelig meget til for at overgå ham, vil jeg i hvert fald gerne sige. Den næste vi får, det er faktisk Sterling. Så det er faktisk 2 rimelig decent spillere, vi allerede har fået på 2 pakker. Det plejer jeg aldrig nogensinde at gøre. Det plejer altid at være sådan, det plejer endda normalt ikke at få nogle gode spillere overhovedet. Vi får endda 4 spillere vælge fra her. Vi har Wernergen, Martins, Isetic og Sterling. Så Promise og Sterling nu, det er i hvert fald nok de 2 bedste kandidater, vi har indtil videre. Og i den sidste pakke, som vi åbner her, får vi altså den tredje sønne spiller. Okay, nice. Og det er den tredje page spiller, vi også får med en højre kant her. Müller, endnu en fransk Toulouse eller fransk Nice spiller. Det er nok en målmand, og det er ikke noget, jeg helst vil gå med igen, som jeg ellers gjorde i sidste uge. Ellers får vi ham her Lukashov, men Müller får vi her. Så det er i hvert fald, jeg vil sige, vi har 3 spillere potentielt, som jeg lige nu sidder og tænker, dem kan vi bruge. Og efter et nærmere kig på holdet, så tror jeg faktisk, vi har den både den spiller og formation, vi kommer til at gå med. Så det bliver faktisk Raheem Sterling, vi tager. Den højstbillede spiller, faktisk, altså, det er klart, jeg er den bedste spiller, vi kunne vælge herfra. Okay, promiskort til faktisk, jeg vil faktisk sige, at promiskort næsten er bedre, men stadigvæk. Vi spiller om her på venstre midten, og den plads, eller den push, formation vi går med, er simpelthen bare 4-4-2. Den ganske almindelige standard, og jeg tror allerede godt, når jeg sætter Icardi sådan her, og jeg sætter Sterling herovre, jeg tror jeg godt, I ved, hvem min første spiller til holdet er. Og det er altså ingen ringere end Sergio Aguero. Hvis vi kunne få fat på en af dem, det får vi her. Køber ham til holdet, og det er altså, som sagt, det er meget, meget, meget oplagt at tage ham, fordi han giver det argentinske link først og fremmest over til Icardi på angrebspladsen, og så har han selvfølgelig det grønne link ned til Raheem Sterling på midtbanen. Og over i modsatte side går vi med ham her. Det er altså Candreva, en gammel kending fra i hvert fald FIFA 14, var han sindssyg i, blandt andet kan jeg personligt huske FIFA 13 for den sags skyld også. Kører ham til holdet her, det er det der specielle, birthday card, han har. Hvor han altså har et rimelig fucking galt kort, hvis du spørger mig. 4 stjerner skills og 4 stjerner svag fod har han altså også oven i købet. Og selvfølgelig, kæmpe stjerne på. Så ham sætter vi også ind på holdet, og det vil altså sige, at faktisk begge vores angriber nu har fuld kemi. Så lad os prøve at hoppe ned til noget defensivt i stedet for. Lad os egentlig bare lige finde, er der nogen? Ja, lad os bare tage ham her. Han har fin kontrakt og sætte ud til 13,5k. Giver vi altså for Daniel Alves, som vi sætter ned på højre bakken. Og det er egentlig for at give det der link til Candreva. Så det vil sige, at han får det først nu for fuld kemi. Og derfor kan vi også nu prøve at gå lidt over i nogle andre ligaer med det brasilianske link fra Daniel Alves. Og netop til at linke med Daniel Alves, køber vi Thiago Silva 89 rated centerback. Fuldstændig galt kort. For faktisk kun 30k. Centerativt tror han har faktisk 70 plus i alle stats, bortset fra en enkelt, så han så lige 90 forsvarer. Rimelig galt, hvis du spørger mig. Ham sætter vi ind der, så kan vi måske få linket ind til noget fransk liga nu. Så vi henter altså den første spiller, der skal link med Thiago Silva for at få lavet det her franske liga midtbane. Det er altså Ben Arfa, egentlig havde ikke rigtig noget
bestemt bedre valg, fordi jeg vil helst ikke gå med spillere, jeg har valgt førhen, så derfor har jeg ikke kunne vælge for eksempel Matuidi, som jeg måske egentlig et eller andet sted heller ville have foretrukket til sådan midtbane her, men fair nok, sådan er det. Vi kører i hvert fald Ben Arfa, sætter ham op på midten med det samme, så skal vi bare have en fransk spiller fra den franske liga over på venstre centralmidt. Og den, hvis han spiller fra den franske liga, det er altså sådan, faktisk et meget spændende kort, har 80 plus i samtlige stats, på kortet endda 90 dribling oven i købet. CM er han også, så han er faktisk allerede normalt af hans team of season defensive midt, så vi skal heller ikke engang tænke på det. Så ham sætter vi ind, og det vil sige, at nu har både ham, Ben Arfa og Silva altså også den kemi, de har brug for. Og fra en spiller med 80 plus i alle stats videre til en spiller, der har, well, næsten 80 plus i alle stats, lige bortset fra en enkelt pace, som han mangler. Det kan dog være fuldstændig ligegyldigt, fordi kortet ser vanvittigt ud. Det er altså Pettens team of season, vi har sætter han på holdet. Han er selvfølgelig fransk, hvilket også betyder, at Sanson får to grønne links, som han skal bruge for at få den her fulde kemi. Han var så, jeg skal lige hilse at sige, Petten er forholdsvis dyr marker. 170k, det er pænt meget for en forsvarsspiller, men det er selvfølgelig klart, udover Thiago Silva, er han nok den bedste forsvarsspiller, du kan få i hele ligaen, så det giver selvfølgelig lidt sig selv. Så alt vi mangler nu, er faktisk bare at få først og fremmest Raheem Sterling på fuld kemi, og så skal vi faktisk bare have den bedste målmand fra ligaen, vi kan finde. Først og fremmest for selvfølgelig at gøre, at Sterling får fuld kemi. Så det giver selvfølgelig, så selv vi søger efter ham her, vi kan finde ham, og vi kan finde ham forholdsvis billig kliché. Ja, man kan så også sige, at han er selvfølgelig ikke så god, hans kort er ikke så godt, som det plejede at være, før han var det her, sådan rimelig meget pace. Så det indtog folk også, og så indtog man, så kan man ikke bruge ham mere. Men 700 coins, 900 coins, sorry, giver vi for ham. Det er sådan set en fin pris. Og sidst, men bestemt ikke mindst, mangler vi sådan set bare målmanden. Det kan være hvilken som helst målmand fra ligaen. Og selvfølgelig så går vi jo med den bedste Subasic Team of the Season her. Så fuldstændig galt ud, det kort der har også selvfølgelig mandske på som hans kemiske star. Så sætter vi ind på holdet, og vi kan altså gå ind og få taget et kig på det endelige hold, vi har for bygget her. Der er 200, over 200k til over os, virkelig meget. Hvis du spørger mig, så vi kan se det her. Det er faktisk et rimelig godt hold. Jeg vil sige, det eneste der er sådan lidt irriterende, det er at vi ikke har fået flere links ind, fordi vi har faktisk hele, altså det er jo faktisk sådan tre forskellige ligaer, hvor to af dem bare går rundt om, og så en liga i verden. Så det er ikke det mest kreative hold, men på den anden side, altså man kan sige, jo mindre kreativitet, jo mere, altså jo flere spændende ting kommer der på holdet, hvis det giver mening. Så ja, men holdet er bestemt tilfreds over faktisk, der er lige et par fine links, blandt andet det her heroppe med de to her, og så er der selvfølgelig også Alves til Thiago Silva. Så ja, det er altså sådan holdet ser ud, så skal vi bare hoppe direkte ind i en kamp med det. Og episodens modstander er altså det her. Wow, meget spændende hybrid, respekt for det. I hvert fald et anderledes, meget anderledes hold, men det ser faktisk ud til at være rimelig decent endda. Det er faktisk godt rigtig lige ideen. Det skal nok blive en spændende kamp. Godt taklet, Ben Arfa. Den her er sgu ikke lige... Ben Arfa med defensiv arbejde, den her er sgu ikke lige set komme. Så kører vi her, Icardi finder Aguero. Fantastisk løb Aguero foretaget her. Bliver lige fældt til sidst. Vi har dog stadig bolden. Falder meget heldigt inde på midten af banen, dammit. Godt det der. Aguero. Icardi står helt fri inde på midten af banen, får lige prikket den til ham. Kandreva får den helt modsat, 1-1 mod målmanden. Kandreva selvfølgelig gør driven shot det til 1-0. Jeg ved ikke helt, hvordan stod vi så fri? Hvordan var vi sådan tre helt alene op foran? Jeg kan i hvert fald sige, fint forarbejde af Grave. Icardi rigtig godt lagt af, og Kandreva med den svage fod godt sparket ind. Kandreva, kan han vinde den? Ja, okay, det var lidt en presball han fik. Må jeg godt nok være ærlig om det der, det er en rigtig god bold, min modstander spiller. Det er rigtig godt spillet. Vi får lige blokeret den. Det var ellers fantastisk afleveret af min modstander. Får jeg åndsparket lige efter Tevez. Dribler lidt ud på kanten. Lægger den lige af igen. Fint indlæg, han får lavet der. Og Subasic med redningen. Come on. Der står ikke en mand fri ind op på midtbanen. Og hvad er det for en clearing? Og... Hvad er det for en... Oh my god, hvad sker der? Hvad fuck sker der? Sorry to say, men hvad var det for en clearing af Thiago Silva? Betalte 30k for en hårdspiller, kan ikke finde ud af at clear bolden. Må så også lige sige, shit, en redning af Subasic. Eddermame godt taget, lidt uheldig, at Aguero får rebounden, men hold kæft, hvor er det skuffende, Thiago Silva.
rigtig godt taklet af Sansson Kandreva. Sansson får den igen. Icardi. Agüero. Icardi tager løbet. Det er faktisk utroligt godt spillet, ellers. Come on. Den opsnapper vi. Lidt heldigt. Agüero. No way. Det er et godt brudt. En rigtig fin skudfinte. Ligger den af til Agüero. Det der, det er bare fantastisk spillet, og det giver ikke engang mål. Agüero. Are you fucking kidding me? Får et frispark ikke særlig langt fra mål. Måske vi skulle prøve en lille kombination. Icardi. Lår i dybden. Ligger den til ham. Og indover. Hvem har vi der? Der har vi Agüero. Come on, man. Får bolden. Her. Sterling. Thiago Silva. Ikke lige ham, man vil have i løbet. Men okay, det er et fint løb. Finder Icardi. Thiago Silva. What the fuck? Hvordan er vi ikke på 2-1 endnu? No fucking way. Det der var fantastisk spillet. Og han får altså lige rettet den af, spilleren. I don't believe it. Det er da rigtig godt lavet af Sansson. Så skal vi have løbet fra Icardi. Det kommer der. Der er ikke nogen, der følger med ham. Icardi. Så skal den selvfølgelig være der. Icardi. Ugens stjerneskud. Nok en gang. Og tredje gang i træk. Tredje og tredje gang er det altså ugens stjerneskud, der scorer. Det der var fantastisk lavet, Icardi. Og man, jeg bare ventede helt anden halvleg på, at det kom. Det der var fantastisk spillet. Og den der afslutning, den kan bare næsten ikke sidde bedre. 2-1 til os nu. Come on, Icardi. Det er rigtig godt holdt på bolden. Faktisk utrolig godt lavet af ham. Clichy har taget løbet. Der er ikke offside. Kan vi få nogen med? Vi finder måske Icardi inde på midten. Han går forvist lidt heldigt igennem lille ball roll. Det er sådan set den eneste fint. Han kan ligger den ind til. Kan dreve, og den bliver reddet på stregen. Spørgsmålet var, om den var gået ind over hovedet, men det er i hvert fald fantastisk spillet nok en gang af Icardi. Og så bliver der fløjtet af til 2-1 der. Thank God, men fuld fortjent, at vi vinder her. Jeg synes, vi havde fuldstændig kontrol over kampen. Min modstander skabte faktisk ikke. Han havde 3 afslutninger på mål efter første halvleg. Og i anden halvleg, kan I se, ja, faktisk lige der 0 afslutninger. I anden halvleg sad vi fuldstændig på det. Vi havde lige mange afslutninger. Mig og min modstander i første halvleg, og i anden halvleg er det altså mig, der fuldstændig smadrer ham med 4 skud og 3 af dem på mål. Så som sagt, fuldt fortjent, at vi vinder, og jeg må godt nok være ærlig at indrømme. Icardi er rimelig sindssyg. Så lad os ikke mindst få taget et endelig kig på holdet, som jeg faktisk er virkelig imponeret af. Jeg synes generelt spillet holdet sådan rigtig godt sammen. Kandreva var lige så OP, som jeg husker, han var tilbage i FIFA 14 og 13. Virkelig god ud på den kant. Hvis vi ellers kigger op på Icardi her. Scorede et enkelt mål og lavede os et enkelt assist. Som var til Kandreva faktisk. Han var the main man op foran. Og vi kan også se nogle af de andre chancer, han fik skabt. Generelt, når han fik bolden, følte jeg bare, at der skulle ske et eller andet. Det var virkelig, altså han var virkelig, virkelig god for mig. Og det havde jeg ikke regnet med faktisk, fordi 90 pace er ikke vanvittigt hurtigt længere. Sådan en rigtig 2-stjerner skills er heller ikke fantastisk. Men han føles bare så god på bolden generelt. Og jeg vidste bare, for eksempel den, også det mål, jeg scorede med ham. Jeg vidste bare, hvis jeg skød, den ville gå ind så positivt overrasket over ham. Agüero spillede en fin kamp. Skulle måske have scoret et enkelt mål, men okay, fair nok. Sterling var faktisk fin. Hans pace var god. Det er sådan set det. Ben Arfa spillede overraskende godt. Han er rigtig lav i forhold til, han spiller CM. Men han gjorde det fint. Han var der bare. Han stod i vejen, og når han fik bolden, jamen, så arbejdede han bare lige så stille og roligt videre. Han gjorde det bare fint. Længere den ikke. Sansson tog alt, der kom. Der var ikke noget, der kom. Der var ikke nogen, der kom forbi Sansson. Stod på midten der og gjorde fantastisk figur. Faktisk ligesom en slags Kante på holdet. Gjorde det virkelig, virkelig godt. Clichy var fin. Det samme var Dani Alves. Der var ikke så meget at komme efter der. De gjorde det, de skulle. Og det gjorde forsvaret i hvert fald også Silva og Perin. Nøj. En sammensætning i forsvaret. De stod fantastisk godt placeret dernede. Og der var virkelig ikke, som faktisk i anden halvleg, kom han ikke til noget som helst. Der var ligesom, de bare lige besluttede sig for, okay, ikke flere chancer til ham her. Altså, ja, de stod i vejen for alt, der kom. Og ikke mindst Supersic også. Det eneste mål, vi lukkede ind, var jo på en shit rebound. Hvorefter han har lavet en fantastisk redning. Så jeg ved i hvert fald, at hvis min modstander har prøvet på flere skud, så skulle der i hvert fald mere til, end det han prøvede på generelt. Fordi Supersic virkelig tog. Faktisk tog, jamen alt, der kom. Bortset fra selvfølgelig det ene mål, der var på frit mål. Så ja, det er altså min, ligesom lige hurtigt, final words omkring holdet, som jeg egentlig synes er fint nok. Det tror jeg vil gøre lidt mere ud af fremover og bare lige forklare om holdet, fordi selvfølgelig der er ikke nogen, jeg tvinger ikke nogen af jer til at sidde og se det overhovedet ikke, men hvis I har lyst til at se det, så er det jo selvfølgelig klart, jamen så
så laver jeg jo det her for jer, hvor jeg lige sidder og forklarer, hvad jeg synes om holdet bagefter, om der er nogle af spillerne, jeg kan anbefale. Så det håber jeg selvfølgelig, at det er noget, I nød at høre lidt om. Men ja, udover det, så er der altså ikke andet at sige en tusind tak, fordi er I så med alle sammen. Hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses!